Garden og ikke Danehofgården, som jeg af uransagelige årsager kom til at sige i starten af udsendelsen. Byorkestret består af unge, som hver uge samles om fælles musikalske oplevelser og godt kammeratskab. Vi har tegnet et lille portræt af byens stolthed. Danehofgarten har i årevis været byens sociale og kulturelle samlingspunkt for mange af Nyborgs helt unge borgere. Til byfester og andre begivenheder er tamburkorpset et fast indslag i bybilledet. Trommerne og fløjterne har nu givet genlyd i gaderne gennem snart 40 år. Jeg synes, at det betyder utrolig meget for Nyborg. Vi kommer rundt i udlandet og mange steder herhjemme, hvor vi repræsenterer Nyborg med vores musik. Alle mellem 9 og 18 år kan blive medlemmer, også selvom de hverken kan spille eller læse noder. Det skal de nok få lært hen ad vejen. Og Danehofgarten har da også gennem årene været storleverandør af unge musikere til byen og egnens forskellige bands. Det er sjovt. Hvorfor? Fordi det er, når vi skal på turene, og så når vi skal ud og gå på gaden, så når man møder nogle af sine klassekammerater. Så det synes jeg er sjovt. Vi lærer jo at gå i takt, og det skal jo se ens ud og gøre tingene samtidig. Og også når vi øver tattoo derude. Altså, så der skal være en vis disciplin. Altså, selvfølgelig skal der det, for at det kan fungere. Hvorfor meldte du dig ind i sin tid? Jeg havde en masse venner, der gik herude. Og så havde jeg lyst til at spille også. Så det kunne jeg godt tænke mig. Så havde jeg hørt, at de havde nogle gode sommerture og sådan noget til udlandet. Så det var meget rart. Hvor skal du hen til sommer? Vi skal til Tyskland til sommer, og så skal vi til Spanien til efteråret. Danehofgarten er andet og mere end et militant byorkester. Det er også en forening, som gennem årene har skaffet mange af byens unge et socialt og kulturelt netværk. Jeg er lige ved at sige, at 30% af musikken og 70% det er det sociale. Fordi det er et helt fantastisk sted at starte det herude. Alle snakker med alle, og alle har det godt med alle. Også på turene, vi er på. En lille pige på 8 år snakker dejligt med en dreng på 22, og det er så skønt at opleve herude. Hvor mange år har du været med her? 3. Oh. Og hvorfor meldte du dig ind? Det er lidt svært at svare på. Fordi du gerne vil spille på trommen? Ja, jeg vil gerne spille på trommen i hvert fald. Jeg har ikke lyst til at spille fløjt. Hvorfor ikke? Ah, det ved jeg ikke. Det er måske mere for pigerne. Hvad? At spille på fløjte. Ja, det er ikke lige mig i hvert fald. Det koster 140 kroner om måneden at være medlem af Danehofgarten, og der er plads til endnu flere, hvis der skulle være nogen, der var interesserede.